Næste skridt. Nu kan det godt være, at den her lige skal have 2 minutter til at komme til sig selv her. Fordi den kommer lige ud fra, den er ikke vant til vanlig positørlys. Så meget. Men når nu jeg har lært det, at løft bagbenene, når jeg siger løft, og jeg lærte den også at løft forbenene, når jeg beder den om at løft forbenene, så må jeg kunne kombinere de to ting. Hvis jeg sender den fremad i trav, og så når den går fremad i trav, så siger jeg til den, nu løfter du bagbenene. Eller hvis den løfter for lidt bagben, eller for lidt forben, så siger jeg, nu løfter du forbenene. Og så er jeg i trav, så har jeg jo passage. Så det vi prøver nu. Nu så vi en, der pirferet for bagbenene, og næsten kun for bagbenene i starten. Vi ser den igen om lidt, hvor vi har en rytter på den, for at vise, at det er noget, når først de har lært det på den her måde, så er det ikke noget, der er forbeholdt professionelle og PFR på den måde. Det kan alle gøre. Og vi sætter Sara op på den, som er en amatørrytter. Og det er ikke negativt ment, hun er en amatørrytter, men det er forstået på den måde, at hun har det som decideret hobby. Og det vi gerne vil vise er, at når den godt har lært det på den måde, så gør den det også, når den bliver bedt om det. Nu vil vi prøve med ham her, og se om vi kan få lavet en piaf, som går lidt mere fremad. Nu må du godt lige gå lidt fremad. Som går lidt mere fremad, så vi får lidt forben på. Så vi får... Ja, det var allerede i gang, det var godt. Så var det godt. Jeg kunne godt ønske, at den gik lidt mere fremad. Nu tænker vi lidt meget baglæns. Men der er også mange ting lige foran den, så... Når den nu er gået på omgang, så tror jeg, at den er her lidt mere. Ellers så må jeg sætte den lidt mere fremad. Det er ikke noget, I skal begynde at øve det her, og gå bag ved dem, når I kommer hjem, som det allerførste. Men når de har lært, at den, jeg gør det jo kun for at løfte ben. Og det klik, det betyder jo, at du skal løfte ben. Du må endelig ikke lære dem at stå stille. Så siger jeg, jo, fordi
Jeg er simpelthen så dårlig til at ride, at når jeg rider, så kommer jeg til at lave fejl hele tiden. Og når jeg laver fejl, så skal det jo fordelen ikke gå ud over mit dressurprogram. Så når jeg kommer til at lave en fejl inde i et program, og jeg laver et eller andet forgøje på en eller anden, mens jeg laver piaf, og så stopper den med at lave piaf. Hvis den så siger, åh for satan, nu falder det brænde, når jeg stopper. Og så løber den af helvede. Jamen så har jeg jo først lavet problemet ud af det. Så derfor lærer jeg min hest, at jeg laver fejl, og du kommer til på et eller andet tidspunkt at stoppe op, når vi laver piaf. Og hvis det sker, så skal du bare stå helt stille og slappe af og sætte i gang igen. For hvis nu jeg er heldig, at den der dressurdommer, for den dressurdommer har også kun to øjne, så de kan ikke se alt. Hvis nu jeg er heldig, at de lige kigger ned og kigger op igen og siger, den stopper sgu da op, gjorde den ikke det? Nej, det kan det ikke have gjort, for nu bliver færden helt afslappet igen. Så har jeg vundet. Så det jeg gerne vil lære, hvordan det ser ud, når nu vi får